Unge med ønske om at arbejde inden for turisme- eller restaurationsbranchen vil snart kunne uddanne sig til serviceøkonom i Svendborg. Det er resultatet af regeringens ønske om at flytte en række uddannelser ud i landets mindre byer. Det er Erhvervsakademi Lillebælt i Odense, der er blevet pålagt at flytte en del af serviceøkonomuddannelsen til Svendborg. Men der bliver kun tale om en såkaldt uddannelsestation, hvor man kan tage en del af uddannelsen i Svendborg, men stadig skal tage Odense for at færdiggøre den. Erhvervsakademi Lillebælt skal er nu sammen med Svendborg Kommune og de lokale virksomheder inden for sektoren sikre en succesfuld etablering af uddannelsen med gode muligheder for både projekter og praktikforløb samt efterfølgende jobs til de studerende. Efter planen skal de første studerende på uddannelsen til serviceøkonom i Svendborg starte allerede til sommer. Velkommen til Sydfyns Puls.